elsker jeg. Far, siger du tosset? Er du nervøs? Nej, jeg spiller nervøs, jeg drikker altid. Du blev skilt for halvandet år siden? Jeps. Og siden er det gået ned ad bakke. Hvordan har du det? Jeg vil rigtig gerne se drengene igen. Jeg savner dem helt vildt. Kom ikke over og sige hej. Ja, det er mærkeligt. Kom så, dreng. Kom over og sige hej til mor. Hvad tror du, din kæreste vil sige, hvis du kom hjem med min hud en dag? Ekstra ansigt. Og så må du tage en hel kilo her. Vi går bytte for en dag. Er du gammel? Søde kære Tia, du kan ikke sidde her og kigge på det, vel? Det er det ikke noget til at styrke dig selv. Det er mit liv. Og jeg har kun drengene. Jeg har kun dem. Kør nu hjem, Tia. Kør nu bare hjem. Sådan et disco-hjerte. Den lampe på, som lyser. Altså, det er jo drengene. Ja. Jeg har snart med far, hvis det er det, jeg tænker på. Det er jo løgn. Hvad siger du? Du skal holde i kæft! Du kan kun tænke på dig selv for helvede! Lad være med det der! Du er sådan en forpullet lille nasserøv, der går som en ile ind på mig og tager alle mine ting. Du er som en lille forpullet tomhylster. Du har ikke noget! Jeg er faktisk en rigtig god mor.